Jeg hedder Simon Christensen og driver noget, der hedder SPC Agro nord for Ikast, hvor vi driver lige omkring 900 hektar. Og de 370, det er med kartoffelavl. Det er lidt blandet med fabrikskartofler og pulver og egen opformering af lægkartofler. Det er fjerde generation på den ejendom, og der har jo været kartofler stort set altid. Så det strækker sig nok 60-70 år tilbage. Vi har valgt at investere i den her Enduro fra Devulfa på grund af, det har jo lidt med kapacitet. Frem for at køre med 2 bukseret, så vil vi gerne have det effektiviseret lidt ved det. Kommer over på en enkelt maskine, sådan at vi ikke har så mange traktorer låst hele efteråret. Og det der mandskab, det er en mangelvare i landbruget, og de folk, vi kan finde, dem kan vi godt bruge på en anden der i efterårssæsonen. Så den mand, vi kan spare væk, han er hurtig at finde en anden, der arbejder til på bedriften. Ja, vi sparer jo 2 traktorer væk, og en mand i selve optagningsprocessen. Og der kan vi jo, den mand kan vi jo udnytte til, når vi indlager kartofler, både pulver og egen lægkartofler. Og så traktoren kan vi jo bruge til at transportere afgrøden hjem. Så traktor og mandskab er altid en mangelvare der i september og oktober måned. Vi kan tydeligt mærke, at kapaciteten er højere, når vi kommer afsted. Så når vi bare mere på en dag. Og det er nemmere at komme i gang og være effektiv, end det var før. Kapaciteten er nok, skyld på, den er 30% større end at køre med de 2 bukseret, vi havde før. Jamen, når man ser op i kabinen her, så har man jo en fantastisk udsyn frem for de traditionelle bukserer, hvor man ser og vrider i kroppen hele dagen. Her ser vi, at man kigger fremad hele dagen og har en meget bedre arbejdsstilling. Så man er ikke så træt til aften, som man var før. Maskinen er god til, når der er græs. Men det er klart, den er udfordret ligesom alle andre maskiner. Og hastigheden skal jo ned, når der er græs og det der, men vi kan få det ind i, og vi kan få et skilt af, når det kommer ind. Jeg synes, vi har en rigtig fin rensning på den, og en rigtig fin kapacitet på det rensning, der er. Så de kartofler, vi får lagt i kugler og leverer direkte der, de har en rigtig fornuftig smusprocent. En af de ting, der gjorde, at vi valgte den her, det var at vi har haft topkædemaskiner før, og var egentlig ved at være lidt træt af dem, fordi jeg synes, vi har mange driftstop, på grund af, at vi fik kørt noget i de der topkæder. Og så synes jeg måske lidt, at vi mangler renskapacitet på især jordknolder. Vi er kommet over på noget jord, der er lidt bedre end det jord, vi kommer fra, hvor jordknolder ikke er et problem, men det her lidt bedre jord her, der har vi lidt større problemer med jordknolder, og har brug for en anden type renseeffekt, synes vi. Førstehåndsindtrykket af maskinen er jo, at vi er rigtig godt tilfredse med kvaliteten, og opstarten har været ekstremt nem. Der har ikke været de store udfordringer for at komme i gang. Vi har ikke skulle holde stille og justere. Og det er lidt atypisk, at den bliver leveret direkte ud ved os, og så 4 timers klargøring, og så kører vi egentlig bare i marken, og den har været meget nemmere at få i gang. Nej, men det der maskinen især skiller sig ud på, det er jo jordkæden op igennem maskinen og hele vejen op igennem. Der er ingen indsnævringer, så vi har ikke nogen steder, hvor afgrøden bliver lagt ind, og hvor rensekapaciteten bliver formindsket deroppe af. Så er den vi har fået her, det er så med Easy Clean rensesystemet på, hvor de andre, der er solgt i Danmark, er med axial ruller i stedet for. Komforten, når man sidder heroppe, er rigtig god. Man har en rigtig god sæde at sidde i, med god affjering, og selve maskinen er egentlig godt affjeret, når man ligger og kører. Det er ikke sådan, at man synes, at det hopper og danser. Så jeg er egentlig rigtig godt tilfreds med komforten, køreoplevelsen. En af fordelene ved de her maskiner her, som er hydraulisk trukkenmodel, det er, at vi kan reversere alle bånd og kæder, kan køres baglands. Så hvis jeg lige er lidt uopmærksom og får kørt for meget skidt ind i den, så kan vi reversere det hele, i stedet for at skal ud og stå og grave og rykke i det.
for at komme videre. Hele rensemodulet om bag, hvis man får alt for meget lort ind, så kan man åbne den og så bare lukke det ned nu igen. Så når man er fri for, ja. Man skal stort set aldrig ud. Det er godt nok sjældent, når man skal ud, hvis det er kun hvis man kører et stykke jern i eller andet. Ellers så kan man gøre det hele herfra. Jamen, servicen, vi har været rigtig godt tilfredse indtil videre. Der er fuld opbakning, når vi har de få gange, vi har problemer. Så har vi kunne komme i kontakt med Yding, og de er kommet stort set med det samme. Så vi har fået løst problemerne og kommet til køren. Det er jo nemt, når det er sådan, at vi tanker af, at vi kan køre, imens det giver en del på kapaciteten. Og det er nemt, og det er integreret i joystikket. Jeg skal stort set aldrig have hånden væk fra kørehåndtaget. Så det gør bare, at jeg er faktisk rimelig godt tænkt over, hvor tingene sidder hen.